Linux har vi en række standard shells, også kaldet kommandofortolkere. Det er vores kommandofortolkers arbejde at oversætte de input, vi giver den, til noget, som vores computer kan forstå, og vise os de output fra kommandoerne, vi giver. Der er i POSIX-standarden defineret 3 standard shells. Born, også kaldet SH, er det, der kommer tættest på den oprindelige shell, som ligger i Unix. Hvis man laver scripts i Linux, og man kan holde sig til SH-standarden, så vil de virke på tværs af systemer, så frem at de programmer, man refererer til i vores script, selvfølgelig er til stede på maskinen, vi kører scriptet på. Men syntaksen kan forstås af alle systemer. Born Again Shell, bedre kendt som Bash, er standardshellen i de fleste Linux-distributioner. Det er en videreudvikling af SH med flere funktionaliteter og en udvidet syntaks. Det er Bash, vi kommer til at arbejde med her, da det er default-shellen i CentOS. C-shell, eller CSH, er en shell, som forstår programmeringssproget C, og syntaksen er også den samme. Hvis man først begynder at lege med den, så er det altså på eget ansvar. Der er selvfølgelig en lang række andre shells, som man kan vælge at benytte sig af. For eksempel er PowerShell porteret til Linux, sådan at man kan benytte grundstammen af PowerShell som sin default kommandofortolker. Dog er der nogle begrænsninger, da Linux håndterer services og processer anderledes end Windows gør. Vores shell giver os adgang til en lang række programmer og kommandoer. Nogle af de mest brugte, og som vi kommer til at stifte bekendtskab med her, er blandt andet head, tail, cat, cd, make dir, mv, cp, systemctl, sysctl, more, less og teksteditoren vi, samt en række andre efterhånden, som vi bevæger os gennem forløbet her. Men lad os hoppe over til vores Linux og se vores shell og få prøvet nogle af kommandoerne af. Når vi starter maskinen op, så bliver vi præsenteret for vores login shell. Her har vi mulighed for at skrive brugernavn og password, og så bliver vi præsenteret for vores shell. I det her tilfælde benytter vi os af Bash, som er default i CentOS. Filesystemet i Linux fungerer lidt anderledes, end det gør i Windows. Vi har ikke nogen fin mappe til at kigge i, da vi ikke har nogen grafisk brugerflade, og vi har ikke noget, der hedder C:. I stedet så består vores filsystem af en hoveddestination, og det bringer os til vores første emne, CD. CD kender vi også fra Windows, altså Change Directory, og hvis vi skal hoppe til roden af vores filsystem, så er det en skråstreg. Så er vi ude i roden. Hver bruger i Linux får sit eget home directory, og hvis vi bruger ls for list, så kan vi se, hvad vi har adgang til fra roden af vores filsystem. Det er sådan, når vi opretter brugere, så vil de få oprettet en mappe under mappen home med deres brugernavn, som så vil være deres home directory. Nu er vi logget på som root, så derfor så er vores home directory den mappe, som hedder root. Herfra har vi adgang til hele vores filsystem. Under mappen dev for devices kan vi altså få listet alle de devices, som vores system har fundet. Hvis vi skal tilbage til vores home directory, så kan vi altid skrive cd, mellemrum, og så en tilde, som er den her bølgestreg. En genvej tilbage til vores home directory. Hvis jeg gerne vil tilbage til den mappe, jeg stod i, før jeg skiftede, så kan jeg bruge cd, bindestreg, så hopper jeg tilbage til den forrige mappe. Ellers så kan man i Linux definere enten relative stier eller fulde stier. En relativ sti vil være, at jeg står i mappen. Lad os for god ordens skyld hoppe tilbage til roden og sige, nu står vi her, og jeg vil gerne ind i mappen etc. Så er en relativ sti herfra er at skrive cd mellemrum etc.
og så er jeg i den mappe. Hvis jeg nu i stedet vil ind i en mappe i mit etc-bibliotek for eksempel, i en undermappe, så kunne jeg bruge en fuld sti. Jeg skriver cd-etc, og så har jeg den feature i Linux, at hvis jeg ikke lige ved præcis, hvad det er for en mappe, jeg skal ned i, så kan jeg trykke tab, altså tabulator-tasten, for at autocomplete. I det her tilfælde, så finder den ud af, at det eneste alternativ, vi har til etc, det er en mappe, der hedder etc, og derfor så får vi skråstregen for enden. Når jeg tapper nu, så kommer den og siger, at det kan den ikke forstå, fordi jeg har ikke skrevet noget endnu. Men hvis jeg dobbelttapper, så spørger den nu, fordi der er rigtig mange, så spørger den, om jeg vil vise alle mulighederne. Og hvis jeg trykker ja, så får jeg listet alt det, der er i mappen etc. Hvis nu jeg for eksempel gerne vil ind under mappen system, så kan jeg igen dobbelttappe for at få listet alt det, der hedder noget med sys. Grunden til, at den siger dingling og giver mig en fejl, er fordi, at sys ikke er godt nok til, at den selv kan genkende, hvad det er, jeg gerne vil. Men det kunne være, at det var mappen sysconfig. Så skal jeg bare skrive nok til, at det bliver entydigt, for at den kan fortælle mig det. Herfra kan jeg også liste alt, hvad der er i den pågældende mappe. Hvis jeg nu gerne vil have en listet på en anden måde, så kan jeg bruge ls-l. L står for long list. På den her måde får jeg listet dels med rettigheder og hvem ejer mappen eller filen, og hvornår er den sidst ændret. Jeg kan også, hvis jeg gerne vil se skjulte filer, bruge A. Så får jeg vist alle de skjulte filer. I det her tilfælde var der kun punktummerne, altså tilbage og tilbage. Hvis jeg hopper til mit home directory og siger ls-a, så kan jeg her se, at jeg får listet en del filer. I stedet for, hvis jeg bare trykkede ls, så får jeg kun listet den konfigurationsfil, som vores installations setup har gemt. Alle filer, der starter med punktum, er skjulte i Linux. Det har man ikke sagt, at jeg ikke kan få dem listet, for det kan alle, bare man bruger A'et. Men det betyder, at de ikke umiddelbart er tilgængelige. Jeg kan også kombinere og sige, at jeg vil gerne have den lange liste og skjulte filer. Så får jeg det vist på en anden måde. Rettighederne, som er sat længst ud til venstre, fungerer på den måde, at der er 3 bogstaver. R for read access, W for write access og X for execute. De ting, som er markeret med et D forrest, er fordi det så er et directory. Rettighederne tildeles på den måde, at det første sæt er brugeren, det næste sæt er gruppen, og det sidste sæt er andre eller public. Jeg kan også se, hvem der ejer den pågældende fil. I det her tilfælde, så er det brugeren root, der ejer filen, og det er gruppen root, som ejer filen. Hvis jeg gerne vil lave en ny fil, eller have udlæst en fil til skærmen, så kan jeg bruge cat, hvis jeg gerne vil have udlæst en fil til skærmen. Lad os starte med det. Hvis jeg nu gerne vil se min bash history fil, så kan jeg trykke cat bash underscore history og trykke enter. Jeg kan også få listet min history ved bare at skrive history, så får jeg læst det history, som ligger i hukommelsen i øjeblikket. Og her kan I se, det er alle de kommandoer, vi lige har været igennem. Hvis jeg nu gerne vil gentage en kommando fra min history-liste, så kan jeg bruge udråbstegn og det nummer, som den kommando, jeg gerne vil have, har. Så kan jeg genbruge kommandoerne.
Min history er bygget sådan op, at den husker de sidste 2000 kommandoer, jeg har skrevet. Altså kan vi komme rimelig langt omkring. Derfor er det også en god idé, at sådan noget som passwords for eksempel, at man ikke skriver dem på sin kommandolinje i klar tekst, fordi de bliver gemt i din history-fil. Og hvis nogen får adgang til din history-fil, ja, så kender de dit password. Hvis jeg gerne vil clear min history, så skriver jeg history C for clear. Der er nogle få kommandoer, som er, eller genvejstaster, som er gode at vide, når vi sidder i bash. Ctrl L for clear screen. Et alternativ til at skrive clear. Jeg kan også, hvis jeg nu har skrevet en lang kommando, bruge Ctrl A for at hoppe til starten af linjen, og Ctrl E for at hoppe til enden af linjen. Head og tail er to tvilling-applikationer. Head gør det, at den viser mig outputtet af en fil. I det her tilfælde kunne det være en logfil. Var log messages er vores primære logfil i systemet. Det er det her, alle systemlogsene de bliver gemt. Hvis jeg bare trykker enter, så får jeg vist de første 10 linjer i filen. Hvis nu, at man tænker, at det var da ikke særlig bevendt, at jeg ser de første 10 linjer, jeg vil hellere se de sidste 10 linjer, så kan jeg i stedet bruge tail for at få vist de sidste 10 linjer i filen. Hvis jeg nu gerne vil have vist et andet end 10 linjer, så kan jeg bruge bindestreg n og sige for eksempel de sidste 20 linjer, og så får jeg de sidste 20 linjer. Det samme kan vi gøre med head. Forskellen på head og tail er, at udover at de selvfølgelig viser starten og slutningen på en fil, er at tail har en ekstra funktion, som head ikke har. Hvis jeg skriver bindestreg F, så får jeg vist de seneste linjer i min logfil. Men læg mærke til, at jeg ikke får min prompt tilbage. Det betyder, at den holder filen åben, sådan så hver eneste gang, der sker en ændring i systemet, og noget bliver logget til den her logfil, så vil det blive outputtet på skærmen helt af sig selv. Sådan så vi kan følge en logfil. Altså F for følge eller follow. Når jeg ikke gider at se på den mere, så kan jeg trykke Ctrl C for at vende tilbage til min prompt. Hvis jeg gerne vil lave en ny mappe, eller et nyt directory, så kan jeg skrive make dir og navnet på den mappe, jeg gerne vil lave. Jeg kan se, at jeg har lavet et nyt directory. Hvis jeg gerne vil lave en ny fil, jeg ikke vil åbne, så kan jeg bruge en kommando, der hedder touch, og kalde den for testfil. Og så vil vi se, at jeg nu har en fil, der hedder test. Linux fungerer på den måde, at den i bund og grund er ligeglad med filtype navne. Så vi behøver altså ikke punktum et eller andet, for at det er en tekstfil. Men tit og ofte så gør vi det alligevel, for at ligesom for vores egen skyld at kunne kende forskel på, hvilke filer der er hvad. Hvis jeg nu gerne vil flytte min tekstfil ind under testmappen, så vil jeg skrive mv for move, navnet på den fil, jeg gerne vil flytte, og der, hvor jeg gerne vil flytte den hen. Hvis I ser, så er filen nu væk. Hvis jeg kigger i test, så ligger min fil nu her. Hvis jeg nu gerne vil omdøbe min testfil, så bruger jeg også move-kommandoen. Så siger jeg bare testfil, og den vil jeg gerne flytte til test. Og hvis jeg kigger nu, så hedder min fil nu test. Så jeg flytter bare filen til en ny fil på samme sted med et andet navn. Hvis jeg gerne vil kopiere filen, så bruger jeg cp for copy. Og så har jeg nu 2 kopier af den samme fil. Hvis vi kigger igen på vores logfil. Hvis vi bruger cat er en applikation, som bare outputter indholdet af en fil til vores konsol. Så hvis jeg nu skriver cat, vender tilbage til vores hovedlogfil, så enter, så vil vi kunne se, at filen ikke kan være på skærmen.
Hvis jeg gerne vil have den til at være på skærmen, så kan jeg bruge en applikation, der hedder More. Og det gør jeg ved, at jeg kan bruge en pipe og skrive More. Pipen gør det, at jeg tager outputtet fra den første kommando og sender til inputtet fra den næste kommando. Det vil altså sige, at More tager imod et input, som i det her tilfælde så vil være en række eller linjer af tekst. Men det, der er det fornemme, det er, at når nu jeg trykker Enter, så får jeg kun vist et skærmbillede. Og så vil I kunne se, at der nede i bunden står More. Jeg kan så trykke mellemrum for at hoppe til næste skærmbillede, eller jeg kan trykke Enter for at hoppe en linje ad gangen. Less fungerer på samme måde. Og for at komme ud af Less, kan jeg skrive Quit. Vores default text editor hedder VI. Og for at starte den, skriver vi VI. Jeg kan enten starte den bare uden noget, eller jeg kan starte den med en af de tekstfiler, som vi allerede har lavet. VI kommer vi til at snakke lidt mere om i en anden video, da den kræver lidt en introduktion for sig selv. Men nok om kommandolinjen. Hop ind i jeres Linux-installation og forsøg jer med at hoppe lidt rundt omkring. God fornøjelse.